hedder Jesper Harding. Jeg er direktør Joke. Ej, det ser jeg. I kan godt høre mig, ikke også? Ugeposten Gribskov, de skrev for et par uger siden, at 2018, det bliver det bedste år for Esben Kloster siden reformationen. Altså det bedste år i knap 500 ærefrygtindgydende år. Og det er vi i Joke med sølle 10 år på banen en del af. Det er en meget stor ære. Tak til Esben Kloster for at invitere os indenfor i samarbejdet. Det har været en inspirerende og udfordrende proces. Og vi er glade for, at Esben Kloster og Dark Matters og Joke har løftet den her opgave i fællesskab, for det er den bedste måde at løfte på. Da vi kom her første gang, der overlod I tillidsfuldt klosteret til os, eller overlod I os til klosteret. I gik i hvert fald, og I lukkede døren bag jer, og så kunne vi frit gå rundt herinde og få klosterets historie og særlige atmosfære helt ind under huden. Vi fik virkelig en mulighed for at mærke den middelalderstemning, som vi skulle arbejde med. Vi er til dagligt et helt andet sted, for både Dark Matters og Joke arbejder med moderne og digitale virkemidler. Og vi søger altid at skubbe grænserne for, hvordan teknologien kan skabe levende og gribende fortællinger. Og det synes vi, at I på klosteret har bidraget til, for udstillingens radikale greb med moderne virkemidler står i virkeligheden i slående kontrast til det, vi her sammen formidler, nemlig middelalderens munkes asketiske liv. Men munkenes stille og enkle liv står også i slående kontrast til vores tids liv, som er præget af larm og travlhed, og hvor stillhed og tid til fordybelse er en udsøgt luksus. Men det er her, vi er nu i dag i 2018. Den præmis har været en fælles forståelse mellem klosteret og mellem Dark Matters og Joke. Det var vores ramme om udstillingen, at begribe historien og evigheden i dag. Med det greb har vi i autentiske omgivelser skabt et moderne refleksionsrum, som sætter enhver gæst i forbindelse med klosterets middelaldermunke og deres liv. Så lige om lidt, så vil I træde ind i en anden tid, et andet tempo, hvor et evighedsur slår taktstokken og strukturerer døgnet, og indkalder de digitale munke til bøn. Jeg synes, det er modigt, at I på klosterets side har våget at satse på et så moderne, nærmest abstrakt udtryk i formidlingen. Så tak, fordi vi måtte være med til at skabe det bedste år på Esben Kloster siden reformationen. Tusind tak for samarbejdet. Det har været en stor udfordring og en stor glæde, og jeg ønsker jer alt muligt held og lykke på udstillingen. Tak. Tak for den hilsen, Jesper.